Bare så godt du kan, ikke? Mm. Gassen virker ikke. Nej, ikke. Er det ikke noget gas? Der må der være et eller andet, der har været sig. Ja, du har sådan gas med, ja. Det er simpelthen noget, der kan gøre en så frustreret, når man kommer herned. Jeg skulle se, hvor ikke gerne sidde så løs. Var du? Og det var, hvad hedder det, filtermærke. Men der var heller ingen lyd fra speedcontrolleren, da du satte strøm til den. Var det? Nej, det synes jeg ikke. Jeg synes ikke, det er det der.